I går så vi på andengradsligninger, hvor vi fik løsningsformen til den andengradsligning, der hedder A, x i anden plus b, x plus c er lige med 0. Hvor vi jo så indførte, diskriminanten, som d er lige med b i anden minus 4 gange a gange c. Og vi så kunne finde vores eventuelle løsninger, som minus b plus minus kvadratroden af diskriminanten divideret med 2 gange a. I dag skal vi løse nogle flere andengradsligninger, men til en del af dem, der skal vi altså forsøge at gøre det uden brug af denne her løsningsform, fordi vi nogle gange kan gøre det lidt lettere, og det sker, hvis vi har, at enten b eller c er lige med 0. Hvis de begge to er lige med 0, så bliver det også ganske nemt, så har vi kun, at, eller den eneste løsning er x er 0. Men ellers så ser vi altså på, at enten b eller c skal være lige med 0, og det gør vi igennem nogle eksempler. Så, det første eksempel. Vi kunne have en ligning, der hed x i anden er lige med 144. Hvis vi ser, så kunne vi jo godt skrive den om på denne her form. Hvis vi nu trækker 144 fra på vekslet af lighedstegn, så står der x i anden minus 144 er lige med 0. Så ja, der kan vi så se, at vores a det vil være 1, vores b, der er ikke noget x-led, så b må være 0, og c vil så være 144. Det kan vi kaste ind i denne her formel, og så løse ligningen. Vi kan også gøre det lidt lettere. For her der står der jo x i anden er lige med 144. Hvis vi skal finde ud af, hvad gange med sig selv giver 144. Det gør det jo, hvis x er lige med kvadratroden af 144. Det vil sige, at x er lige med 12. Ja, netop 12 i anden, det giver 144. Men der er også en anden løsning. Der er også den løsning, hvis x er minus kvadratroden af 144. Det vil sige, at x er minus 12. Det vil også være en løsning, netop fordi det her i anden, det kommer til at kvæle fortegnet. Så det er altså både plus og minus 12, der vil være en løsning til denne her ligning. Man skal altså lige huske på, når det er, man stiller det op på denne her måde, at man skal få begge løsninger med. Når x i anden er lige med en eller anden værdi, så får vi altså både den positive og den negative løsning. En anden ligning kunne godt hedde, at x i anden er lige med minus, lad os bare sige 144 igen. Den her ligning vil ikke have nogen løsning, fordi vi kan ikke finde noget x, der ganger med sig selv, giver et negativt tal. Så der vil altså løsningsmængden være den tomme løsning, eller den tomme mængde, eller vi kunne skrive ingen løsning. Lad os lige se på et eksempel mere, hvor vi kan bruge den samme metode, bare på det der måde. Hvis vi nu har en ligning, der hedder 2x minus 2 i anden er lige med 144. Vi holder fast i 144. Den her ligning, den kunne vi jo godt løse ved først at udregne, hvad er denne her, altså udregne parentesen, bruge kvadratsætning, den anden kvadratsætning, finde ud af hvad er parentesen, skrive det op på denne her form, og så kan vi løse den, som vi gjorde i går, med diskriminanten, og så finde alle vores løsninger. Vi kan også gøre det lidt lettere. Fordi igen, hvis vi tager en kvadratrod på begge sider af lighedstegnet, så på venstre side kommer der til at stå 2x minus 2, og på højre siden kvadratroden af 144, som var 12. Men igen, når vi tager i anden og tager en kvadratrod af det, så har vi altså to løsninger. Vi har både plus og minus 12. Så vi ved altså nu, at 2x minus 2 skal være lige med plus eller minus 12. Så kan vi jo stille de to ligninger op. Den ene den hedder altså 2x minus 2 er lige med minus 12. Den anden 2x minus 2 er lige med plus 12. Så vi kan løse den hver for sig. Her der kan vi først lægge 2 til på begge sider af lighedstegnet. 2x minus 2 plus 2 er lige med minus 12 plus 2. Minus 2 og plus 2 går ud, så der står 2x tilbage. Herover minus 12 plus 2, det giver minus 10. Dividerer vi så med 2 på begge sider af lighedstegnet, så får vi altså, at x er lige med minus 5. Sætter vi ind i ligningen, så ser vi altså, at vi har 2 gange minus 5, det giver minus 10. Minus 2, så har vi minus 12.
minus 12 i anden giver 144. Det passer. Så kan vi løse den anden ligning. Vi lægger igen 2 til på begge sider af lighedstegnet. Minus 2 og plus 2 går ud, så står der 2x er lige med 12 plus 2. Det er 14. Så dividerer vi med 2 på begge sider af lighedstegnet. 2x divideret med 2, det giver x. 14 divideret med 2, det giver 7. Sætter vi lige ind i ligningen her til at starte med igen, så siger vi 7, eller 2 gange 7, det er 14, minus 2, det er 12. 12 i anden, det giver 144. Så her får vi altså, at vores løsning er, at x skal være lig med minus 5, eller at x skal være lig 7. Vi tager lige og rykker op her, og tager et par eksempler mere. Nu vil jeg tage et par eksempler, som følger bogen. Det første, det er eksempel 209. Her har vi en ligning, der hedder x i anden minus 40 er lig med 0. For at løse denne her ligning, der kan vi altså bruge den samme løsningsformen igen. Vi kan jo starte med at lægge 40 til på begge sider af lighedstegnet, så står der x i anden er lig med 40. Så ligesom før, så kan vi så sige, hvad skal vi gange x med for at, eller ja, hvilke x kan gange med sig selv give 40? Det må være, at x skal være enten plus eller minus kvadratroden af 40. Det kunne vi skrive som løsning. Vi kunne også sige, hvis vi ville, der var lige en lille udregning her, kvadratroden af 40, det er jo det samme som kvadratroden af 4 gange 10. Det vil sige, kvadratroden af 4 gange kvadratroden af 10, så vi har også skrive det som 2 kvadratrod 10. Så har vi reduceret det lidt, men det er ikke så vigtigt, det behøver sikkert med. I må gerne, hvis I vil. Så lad os lige tage et eksempel mere. Eksempel 210. Hvis vi nu havde, at x i anden minus 40x, 40 blev der sagt, x var lig med 0. Nu har vi altså en ligning, hvor det ikke er vores b, der er 0. Heroppe havde vi b var 0. A var 1, c var minus 40, b var 0. Nu har vi, at a er 1. Så vi skriver a lige 1. B er minus 40, og det er nu vores c, der er 0. Der mangler altså et konstantled. Til det her, der kan vi omskrive lidt, og så kan vi igen finde løsningerne lettere ved at bruge den her gang 0-reglen. I det her udtryk, der på venstre siden har vi jo x i hvert led. Det vil sige, at vi kan sætte x uden for en parentes. Sætter vi x uden for en parentes, så her x i anden, der får vi jo så x tilbage, fordi x gange x, det giver x i anden. Så har vi det minus 40. Sætter vi x'et uden for parentes, så får vi minus 40 tilbage, fordi x gange minus 40, det giver minus 40x. Nu kan vi bruge 0-reglen på det her udtryk, fordi hvis vi har to tal, der ganget sammen, giver 0, så betyder det, at enten må det ene tal være 0, eller det andet tal må være 0. Altså den eneste måde, vi kan gange med et tal med noget, så det giver 0, det er ved at gange det med 0. Så derfor må en af de her to værdier være 0. Det vil sige, at nu har vi allerede fundet den ene løsning. Den anden løsning, den kan vi så finde ved at isolere x i det her udtryk. Det vil sige, at vi kan vi lægge 40 til på begge sider af lighedstegnet. Du er stadig med i skærmen. Minus 40 plus 40, det giver jo 0, så står der x er lig med 40. Så den her ligning, den får altså løsningen, x er lig med 0, eller x er lig med 40. Sådan der. Til sidst så vil jeg lige vise et eksempel mere. Det er det, der hedder eksempel 211. I det her eksempel, der kan vi sige, der skal vi bruge de her løsningsmetoder er lidt kreativt til at kunne løse nogle problemer. Det vi får at vide, det er, at summen af to tal skal være 14. Så ved vi også, at produktet af de to tal, det skal være 45. Nu skal vi altså finde ud af, hvilke to tal opfylder, at summen af de to tal er 14,
og produktet af de to tal, det er 45. Så hvis vi nu kalder det ene tal x, så ved vi, at x plus det andet tal skal være 14. Trækker vi så x fra på begge sider af lighedstegnet, så får vi, at det andet tal det må være 14 minus x. Så vi har altså nu to tal. Det ene hedder x, det andet hedder 14 minus x. Nu ved vi også, at produktet af de to tal skal være 45. Det vil sige, at hvis vi tager x og ganger med 14 minus x, så giver det 45. Nu kan vi altså ikke rigtig gøre noget smart, som vi gjorde her før, men vi kan stadigvæk reducere lidt på vores ligning. Hvis vi nu ganger ind i parentesen, så får vi x gange 14, det giver 14x. X gange x, eller gange minus x, det giver minus x i anden. Og det hele, det er jo så lige med 45. Nu kunne vi så trække x, eller lægge x i anden til på begge sider af lighedstegnet, og trække 14x fra. Så får vi altså 14x minus 14x minus x i anden plus x i anden. Nu er vi altså trukket 14x fra og lagt x i anden til. På venstre side, så gør vi det samme på højre side. Vi trækker 14x fra og lægger x i anden til. 14x minus 14x, det går ud. Minus x i anden plus x i anden, det går ud. Så står der 0 er lige med. Hvis vi gerne vil skrive det op i rækkefølgen, som vi plejer, så starter vi med at skrive x i anden. Minus 14x og plus 45. Her har vi så vores a, vores b og vores c, som altså i vores anden gradsligning. Nu kan vi så bestemme diskriminanten. Diskriminanten, det er b i anden minus 4 gange a gange c. Vores b, det var minus 14. Det sætter vi i anden. Så siger vi minus 4 gange a. Det er det, der står foran x i anden, det vil sige 1, gange c, som er de 45. 14 i anden, det er 196, minus, skal lige her, 4 gange 45, altså 2 gange 45, det er 90, så mangler vi i gang med 2, det vil sige, det er 180. Så alt i alt giver det 16. Nu kan vi så tage vores x-værdi. Det er jo minus b plus minus kvadratroden af diskriminanten, divideret med 2 gange 1. Det vil sige minus minus 14, det var vores b, plus minus kvadratroden af diskriminanten, som var 16. Og det dividerer vi med 2 gange 1, som er 2. Minus minus 14, det giver plus 14, plus minus kvadratroden af 16, det er 4, og det skal vi dividere med 2. Nu viser jeg lige en lidt anden notation, vi kan gøre det. Når vi skal skrive ligningen op, når der både er et plus og et minus, så kan man skrive det op på den her måde, fordi de her krøllede parentes, eller den her Tuborg parentes, så siger vi 14 plus 4, det er 28, divideret med, 14 plus 4, det er 18, undskyld, divideret med 2, det giver 9. 14 minus 4, det giver 10, divideret med 2, det giver 5. Så lad os lige prøve at se, hvad der sker her. Hvis vores x-værdi her til at starte med, det var 9, så vores anden værdi, det vil jo så være 14 minus de 9, det vil sige, det var 5. Hvis vores x er 5, så vil vores værdi y her være 14 minus 5, det vil sige, så er det de 9. Det vil sige, det lader til, at vores to tal, eller de to tal, er 5 og 9. Vi så lige, 5 plus 9, det passer. Summen, det giver 14. Hvis vi ganger dem sammen, så siger vi 5 gange 9, det giver 45, så det passede også. Så vi har altså fundet det her talsæt, eller de her to tal, som opfylder, at summen af de to tal er 14, og produktet af de to tal, det er 45.